altså, ikke? Ja. Det var svært at tro, at der kunne være ret meget legetøj tilbage på børneværelserne, når man så, hvor meget børnene ved det årlige børneloppemarked i Randers City 2010 havde medbragt. Og folk strømmede til på denne smukke efterårsdag for at besigtige udvalget hos de omkring 200 børn, der havde lejet en bod og var kræmmere for en dag. Og der var boder i store dele af Midtbyen, på Østervold, på Slotspladsen og i Brødregade. Og hos Nana og Anders var der hurtigt næsten udsolgt. De er solgt alle sammen. Har I solgt det hele? Næsten. Vi mangler bare lige de der fem ting, der står på bordet. Havde I meget med? Ja. Og Freja havde en oplagt grund til at være med. Fordi at vi har mange ting, og vi ikke bruger dem. Har du fået solgt godt i dag? Ja. Blandt kunderne var Daniel, der sagde om grunden til, at han var taget til børneloppemarkedet. Jeg synes, det er meget spændende at kigge på alle de ting og købe sådan noget, brugt noget. Har du fået købt noget? En kæmpe stor stak af alt muligt. Og børneloppemarkedet er kommet for at blive, fortæller City-chef Pernille Vardinghus. Jamen, det har vi gjort de sidste 12 år, og det gør vi selvfølgelig også i dag. Det er børnene, de elsker at lege købmand, både på den ene og den anden side af disken. Hvert år går lejeindtægterne fra boderne til velgørende formål, og i år er ingen undtagelse. Vi plejer at sige, at børn hjælper børn, så man betaler 50 kroner for en bod, og overskuddet, eller ikke overskuddet, alle pengene går direkte til Lulu, hospitalsklovnen oppe på Randers Sygehus. Sidste år gik det til SOS Børnebyerne, og næste år kommer det også til at gå til et eller andet. Og City-chefen kan i år atter notere en succes. Det er gået helt forrygende. Folk er glade, børnene er glade, der er solgt masser af ting. Lejeindtægten fra de godt 200 børnekræmmere betød, at hospitalsklovnen Lulu modtog en check på 10.200 kroner til sit fortsatte arbejde med at skabe glæde blandt indlagte børn.